hotel og stemsøj. Det kan jeg aldrig fandme ikke lave, mand. Ja, det er bare, det må jeg give jer. Det er... Det her skal så meget på YouTube. Ja, og lige... Okay. Det er den ultimative for dig. Hva? Prøv lige at se det der. Den, den der, hvor jeg stadig er roterende reklametøj. Det må du give jer. Så bare drejer jeg rundt. Jeg siger, prøv lige at hente nogle andre. Hvor er der? Jamen, det er det, der skulle være mere cool. Jeg skal have tusk på den. Du er imod A-klasse. Ja, skal vi høre det? Ja. Men til sangen var som første gang, vi tænker en reklameklokke. Nå, skal vi på det der Oasis-stemme? Det er et lap. Det er et meget tæt lap. Blod, lige holder på dig.